Hvis du har erfaring, så bliver den praktisk spil. Og hvis du ser noget på tværs af forretningen, som kan gøres bedre, så kan du være sikker på, at der er nogen, som vil lytte til dig. Jeg hedder Tommy, jeg er projektleder i udviklingsafdelingen. Min rolle er simpelthen at sørge for, at vi har struktur og for at planlægge vores udviklingsprojekter. Et udviklingsprojekt, det tager typisk 6 måneder til 3 år, så der er rigtig mange ting, som man skal igennem, og der er ikke nogen garanti for, at det lykkes i første omgang. Jeg er med fra de første idéer til et nyt projekt, til vi udvikler det, og til det er færdigt, så vores serviceafdeling kan overtage det, og det rent faktisk er i drift hos kunderne. Uanset om det er en ny AI-løsning, som vores Operator AI, eller en ny type robot eller noget mekanisk udstyr, så er udgangspunktet altid det problem, som vi vil løse over for kunden, eller det hul i markedet, som vi har set, som kunden måske ikke kender endnu. I udviklingsprocessen der har jeg meget frie rammer for, hvordan vi skal gå fra idé til løsning. Det, der er vigtigt, det er, at selvfølgelig skal kunne sælges, og teknikken og kvaliteten skal være således, at vi kan fortsætte med at være markedsledende med de løsninger, vi har. I udviklingsafdelingen der er vi et team af folk, som består af flere forskellige kompetencer. Der er håndværkere, det vil sige typisk nogle smede og elektrikere. Så er vi konstruktører, og vi har også ingeniører indover. Vi arbejder i et internationalt miljø, hvilket er super vigtigt for mig. Det giver en helt anden dimension til det arbejde, som vi udfører. Og også de løsninger, som vi producerer. Og så er vi bare en del af et større økosystem. Det har været en super god oplevelse for mig at komme til Körber, fordi jeg har haft meget med i bagagen, sådan rent projektledermæssigt, som alt sammen har kunnet bruges hos Körber. Og der har heldigvis også været interesse og lydhørighed for at få det implementeret. Du skal arbejde for Körber, fordi det er en virksomhed, som leverer løsninger over hele verden. Vi har teknologi, som er helt på forkant, og så er det bare et sted, hvor der bliver lyttet.